Vi har fått besøk av Hung fra Sony Nordic her i dag. Han står med et dental kit, altså utstyr for tannleger. Kan du fortælle lidt om det, Hung? Yes, det kan jeg sagtens godt. Det er jo sådan i dag, at mange tandlæger er lidt bange for at bruge et rigtigt systemkamera til at tage billeder med. Mange tandlæger bruger jo mobiltelefon eller andre udstyr, som er lidt nemmere at gøre. Men det er en god investering at købe et rigtigt kamerakit, fordi der er mange ting, man kan gøre. For det første er, at man får meget bedre billeder med systemkamera til tandlægefotografering, men også dokumentation af sin klinik, dokumentation af sine værdier i klinikken, så man kan bruge det til forsikring. Og så er det selvfølgelig også, at social medias, at man bruger de her kamera til at social medias med, hvor man får mere professionel content og indhold på sin social media kanal. Sony er de første, når vi snakker spejløse kamera. Spejløse kamera gør jo, at man kan få et meget kompakt sæt til sin tandlægefotografering, fordi for nogle år siden, eller for årtier siden, der brugte man jo i klinikkerne, der brugte man jo spejlreflekskamera, og det var jo så nogle store, store kameraer her, der gør, at patienten måske føler sig utryg ved, at man havde et stort kamera og en stor optik og en stor ringflash. Men i dag kan man jo få spejlløse kameraer i meget kompakt stil. Og Sony er de første på markedet, som har sammen med Godox lanceret en ringflash til tandlægebrug. Og det, der er specielt ved den ringflash til tandlægebrug, det er, at den har en dentist mode. Og med den dentist mode er alt automatisk, så man bare skal tænde for kameraet og tænde for flashen og lige sætte et par indstillinger, så er man klar til at tage rigtig gode tandlægebilleder. Og den her ringflash, den går fint sammen med Sonys fullframe kamera. Jeg står jo her med en ASUS 4, som er et fullframe kamera med 33 megapixel. Det bedste, man kan få, hvis man vil bruge det til sociale medier, man vil bruge det til profilbilleder, men selvfølgelig også, når man bruger det til tandlægefotografering. Hvis man gerne vil have noget, der er lidt mindre, men også til tandlægefotografering, jamen så kan man også gå over i den her, der hedder ZV-A10, eller for den sags skyld Alpha 6700. Eller egentlig hvilket som helst Sony-kamera. Ja, fuldstændig. De her har en lidt mindre billedbrik, men absolut også en rigtig god kvalitet til at tage billeder af tænder, men også til at tage billeder til dokumentation, til forsikring, og til profilbilleder og til social mediebilleder. Så her har vi verdens første spejløse system, løsning til tandlæger med Godox ringflash. Tusind tak. Det var så lidt. Bare at sige smil. Bare hyggeligt.